Okay, ja. Hvad så der, det er rotten her? Jeg er live på Twitch, som jeg har lige her. Og også live på YouTube, som vi har her. Så. Ja. Der vil være link til Twitchen dernede i beskrivelsen. Eller op i kortet. Eller hvis I don't, så bare blive på YouTube. Men det var dejligt, hvis I lige gik ind på Twitch og så follower mig der. Så vi ses på Twitch eller YouTube her om lidt.